Og vi er live om 5, 4, 3, 2, 1. En dansker ser 730 timers fjernsyn om året. Alt fra madprogrammer og gameshows til sport og reality. Vi lapper det i os, og vi elsker værterne og deltagerne på skærmen. Men hvad med dem bag skærmen? Hvad med menneskerne i maskinrummet? I aften er det dem, der kommer foran skærmen, når vi går bag kulissen. Kamera 3, værsgo. Så velkommen til Er Vi Live. Mit navn er Vitus Robak, og jeg er jeres vært i aften på Er Vi Live, et tv-program om et tv-program. Og i den her store verden af tv-programmer er der jo masser at vælge imellem. Vi har valgt en af de største, nemlig Vild med Dans. Og hvis man skal starte et sted, så kan man jo passende starte med producenten, som er dig, Karen Bruun på Vild med Dans. Velkommen til. Tak. Allerførst, Karen, kan du så ikke helt kort forklare os, hvad er en producent? Jo, altså det er mange ting, alt efter hvor i fase man er med et tv-program. Og med Vild med Dans, kan man sige, det er jo et udenlandsk tv-format, så i første omgang, da vi ligesom kiggede på det og få det til Danmark, så er sådan en som mig, der kigger på, hvad programmet består af, og ligesom bryder det ned på en måde, så at vi kan lave det til danske forhold. Altså det kan både handle om, at det skal have en anden tone, end det har i end det havde oprindeligt i England, men også fordi at England har så utrolig mange flere penge, end vi har til at producere tv. Så det er også noget med at prøve at finde ud af, hvordan kan vi lave et program efter danske forhold. Så det er meget noget med at finde ud af, hvad skal der til for at lave noget, og hvad koster det? Og hvordan ser det ligesom ud? Nu er det et 19 år gammelt format. Har det ændret sig igennem tiden, hvad danskerne vil have? Jamen, programmet har ændret sig rigtig meget gennem tiden, og selvfølgelig handler det jo om, hvad danskerne vil have, men også rigtig meget om, hvad os, der arbejder med programmet, hvordan vi har følt, at det skulle udvikle sig. Ikke? Og altså det er sådan, Vild med Dans er blevet sådan et rimelig stærkt varemærke, ikke? Og man skal passe på, hvor meget man laver om, altså på én gang, ikke? Med sådan noget. Så det har vi stille og roligt, men jeg tror, der er ikke en eneste sæson, der har været med ind til den forrige. Så vi skruer hele tiden på. Altså, der er mange knapper, man kan skrue på sådan et stort format. Og man kan sige, senest har vi jo, vi har haft flere forskellige værter igennem tiden, og nu fik vi en ny vært her i den her sæson igen. Så det er jo sådan en af de større ting, man kan lave om. Mm-hmm. Og har rigtig meget med, hvad det er for en tone, man gerne vil have i programmet, ikke? Det er klart. Jeg tænker på, at hvis man køber et færdigbagt program, så at sige, for 19 år siden, må I ændre mere og mere på det, som tiden går, eller har I skrevet jer ind i en eller anden kontrakt, der gør, at det skal være på en vis måde? Altså, der er rigtig mange regler for, hvad man må og hvad man ikke må, men jeg tror, fordi Danmark var faktisk det første land i verden, ud over England, som lavede Vild med Dans. Så vi kender jo de mennesker, der sidder med det på BBC rigtig godt, og de kender os. Så vi har aldrig fået nej til noget, faktisk. Og samspillet mellem, nu nævner du BBC, som vel er rettighedshavende på programmet, og Mastiff, som laver det, I laver det her. Er du ligesom lim mellem de her to relativt store organisationer, eller hvordan er din rolle som producent her? Ja, men der er jeg sammen med den redaktør, som er for tv-stationen, og som er TV2, ikke? De har en redaktør. Så vi to har vi besøger BBC en gang om året, sammen med en hel masse andre redaktører og producenter af Vild med Dans, fordi det bliver lavet, jeg kan ikke engang huske, hvor mange lande, der laver Vild med Dans efterhånden, men det er virkelig, virkelig mange. Og vi mødes så en gang om året i London til sådan et seminar, hvor vi ser på, hvad hinanden finder på, og vi har også et site, vi kan gå ind på, hvor vi deler forskellige ting, så man kan se, hvad de andre har fået af idéer og sådan noget, ikke? Jo. Hvordan med sådan noget som at fastholde seernes interesse? Nu siger du selv, at I er blevet et stærkt brand. Det er jo godt på den ene side, hvis folk ved, hvad de kan forvente, og får, hvad de forventer. Men er det svært at lokke nye seere til, hvis man ligesom har nogle rammer, man skal arbejde indenfor? Ja. Vi har jo virkelig mange seere, ikke? Jeg tror, i år endte vi med 800.000, som er for de tal, der er efterhånden, er virkelig mange. Og det vil også bare sige, at alle mennesker ser Vild med Dans, ikke? Måske ikke så mange helt unge,
fordi at man er i byen fredag aften, og det er et live-program, som man skal se, når det er der, lidt ligesom sport, ikke? Det er ikke så sjovt at se dagen efter, når alle ved, hvordan det er gået og sådan noget. Men altså, så jeg tror, at vi har ikke så mange unge seere, og det ved jeg, det er blevet et stigende problem, tror jeg, lidt egentlig for programmet, altså i forhold til, at det primære publikum, altså der er fokus på nu, er jo de helt unge, ikke? Så, og jeg tænker ikke, at vi skal gøre et eller andet helt vildt spasset for at tiltrække unge seere. Altså, vi tænker rigtig meget over, hvem der er med, selvfølgelig. Altså, fordi det er jo det, der skifter fra år til år, udover at der kan være noget tone og form og sådan noget, men så er det jo de medvirkende. Og selvfølgelig tænker vi over, hvem det er, vi inviterer med i programmet, for at se, om det kan gøre en forskel, om det kan tiltrække en som dig, for eksempel. Har du set det i år? Ikke i år, men jeg vil da godt vedkende, at jeg har set tidligere. Jamen, da du var lille, ikke? Jo, bestemt. Inden jeg begyndte at gå i byen, måske. Lige præcis, ikke? Det tror jeg sådan, at der er mange, der har det. Sådan, altså, så er de vokset op med det program, ikke? Og så kommer de i din alder, hvor I begynder at lave nogle andre ting. Altså, gudskelov. Og så kommer du tilbage, når du sidder derhjemme med små børn. Hvis vi stadigvæk er der. Tænker jeg. God morgen alle sammen. Godmorgen. Okay, jeg har lige talt i telefon med producenten, og vi har simpelthen fået totalt frie tøjler til at lave lige præcis, hvad vi har lyst til at lave til det her live show, vi skal lave til december. Altså hvad som helst. Hvad som fucking helst. 30 minutter, den bedste sendetid, kæmpestort projekt. Okay. Lad mig høre jeres idé. Okay, jeg er så sikker på, Jeg lytter. et juleprogram. Vi er jo live i december. Det er jo genialt. Ja, vi sætter lige en pind i den, så vender vi tilbage til det. Nogle andre idéer? Okay. Vi ryster lige posen en gang. Nævn et tv-program. Den store bagdyst. Den store bagdyst. Okay. Nævn et andet tv-program. Paradise. Paradise, okay. En målgruppe. 5-10 år. Okay, lidt specielt. Det kan godt noget. Der er noget kontrast i det. Der er noget det modne møder det barnlige. 2 formater, vi kender, som vi har set før, men vi har ikke set dem i den her sammenhæng. Jo, jeg tror faktisk, det kunne blive rigtig stort. Vi tager nogle efterskoleelever, laver det til et reality show, hvor de skal lave mad baseret på videoer, de har set på TikTok. Og så dem, der får færrest loops i løbet af ugen, sendes hjem. Det skriver jo sig selv, det her. Hold kæft, en god dag, det kan jeg godt mærke. Okay, I kører bare videre. Jeg smutter lige til frokost. Det var en rigtig dårlig idé. Jeg har en idé. Hvis vi nu laver et program om at lave et program. Ikke? Alle ser tv, men der er ikke særlig mange, der ved, hvad man laver tv. Så vi tager seeren om bag kulissen og viser dem, hvad vi laver. Okay. Har I set Dunkirk? Det er en film, hvor der er 3 forskellige tidslinjer, som alle sammen mødes til sidst. Vi kommer til at gøre det sådan her. Bum. Studie. Virkelighed. Kan I finde mig? Så der er 2 tidslinjer. 2 tidslinjer. Vores tidslinje 1 og tidslinje 2. Alt det, der sker her, det forklarer vi her. Og sådan. Og så ender tidslinjen her. Samtidig. God morgen alle sammen. Godmorgen. Okay, jeg har lige talt i telefon. Et indslag som det, vi har set, det laver naturligvis ikke sig selv. Og med mig nu i sofaen har jeg fået besøg af Jane Stockholm, VJ og tilrettelægger på Vild med Dans, og Lars Dalby, klipper på Vild med Dans. Velkommen til I 2. Tak for det. Tak. Jane, det er dig, der optager indslagene om parnes træningsuge. Hvor meget planlægger man sådan noget på forhånd, inden du går ud og optager? Jamen, når redaktionen starter op, så starter vi med at ringe rundt og snakke og tale med alle de medvirkende, vi har med af vores nydansere. For ligesom at høre, hvem er de, og hvad har de af historier, og hvorfor vil de være med, og hvad håber de at få ud af det. Og så har vi det i vores sådan, idébog, og det i sådan en, okay, de kunne godt tænke sig at få det her ud af det-agtigt. Så har vi det sådan i vores sådan, store fortælling, der ligger underliggende. Men ellers så planlægger vi meget fra gang til gang, og tager det, som det hele udvikler sig. Nogle gange finder man på det, imens man står og filmer. Så sker der et eller andet sjovt, eller noget rørende, eller noget der giver en eller anden følelse, og så kan det være, at man lige slukker og siger sådan, hvad handler det her om? Altså, hvorfor kører I så meget i det, eller hvorfor nævner I hele tiden den her person, eller
et eller andet. Og hvis der er noget i det, så kører vi tit bare videre med det og laver et indslag ud af det. Og så kan det blive lidt on the fly. Ja. Ja. Lars, når materialet kommer hjem, altså det materiale, Jane har været ude at optage, og det ligger klar på computeren, og kaffen er brygget, hvad er det så ligesom, hvordan er det, du kommer i gang med et indslag? Hvad er det første skridt i den proces? Altså man kan sige, jeg går jo ud fra Janes historie, som hun har prøvet at fortælle. Hun har jo udvalgt nogle ting til mig, som hun mener er den historie, som der bedst beskriver den eftermiddag, de måske har været nede i danselokalet. Og så er mit job jo at se alt materialet igennem, som Jane har lavet, men også se det materiale igennem, måske, som der også er optaget i løbet af dagen. Og så handler det jo om, at den gode historie for mig er jo at få formidlet den følelse, der må være nede i det her danselokale. Hvis det er rørende, jamen så bruger jeg mine virkemidler og min billedfortælling til at prøve at få det så godt ud gennem skærmen til seerne som muligt. Og hvordan er den overleveringsproces? Altså hvordan sørger vi for, at Janes kreative tanker kommer med ind i kliplokalet sammen med dig? Altså nu er det jo Vild med Dans er jo en velsmurt maskine, kan man sige, og vi har jo arbejdet sammen i mange år. Men jeg forstår jo godt, når en tilrettelægger, en VJ, lægger en historie ned, og vi kan jo også lige ringe sammen, kan man sige. Men det er tydeligt for mig, hvad det er, der skal ske, fordi der tit er nogle interviews, der underbygger et eller andet. Ikke? Okay, så du er ikke med i kliprummet, Jane? Jeg klipper den ned. Altså hvis jeg nu har optaget i 20 minutter, eller en halv time, eller 4 timer, hvis det skulle være helt skidt, ikke? Så klipper jeg det ned, så det er cirka sådan 5 minutter. I hvert fald så jeg har historien, og så kan jeg henvise til, hvor man kan finde en masse ekstra billeder, så han kan gøre det lækkert også, og klippe det fedt til musik og alt det der. Og hvad med, hvis man ligesom skal kigge på, altså I har jo i den del af processen en ret meget magt over de historier, der ligesom kommer til at være kendetegnende for den pågældende danser igennem sæsonen. Hvordan går I til det med at bygge en god tv-historie? Altså i forhold til magt, hvad mener du med det? Jamen, man kan sige, magt er, det er den anden ende af det. Man kan sige, det er bare et spørgsmål om, at man måske som seer af programmet ikke er klar over, i hvor høj grad det er også op til jer at få fortalt den historie, der ligger der i de tidlige dage. Altså, hvordan får man fortalt en historie gennem træningsvideoer fra et træningslokale? Jamen, det kan man gøre på mange måder. Altså, et eksempel i år var, at vi havde for eksempel en pige med, der hedder Natasha. Hun havde været mormon tidligere, og så skulle hun danse den her dans, hvor hun skulle holde med sin dansepartner. Og ud fra det kunne hun jo ligesom fortælle, at sådan her måtte hun ikke danse engang. Og så var det ligesom bare et greb til at få fortalt den der historie. Men det må hun jo så godt nu. Og så har man sådan fortalt det, og hvordan det var for hende at være i det engang, og hvordan det er for hende at være der, hvor hun er nu. Og så gør vi jo meget med musik, og hjælper det på vej også, når der for eksempel er en historie som den her, som handler om et liv, der har ændret sig, og gerne til det positive. Jamen, så hjælper vi til med musik og virkemidler. Hvordan lyder mormonsk musik i danslokalet? Ja, men jeg tror, det vil være ret utaktisk at lægge sådan noget musik på, når hun kommer ud af det. Men jeg tror måske en eller anden form for glæde i stedet for. Ja. Det vil være passende, ikke? Noget afslappende, men også noget følelsesmæssigt, når hun nu fortæller sin historie om, hvad hun har været igennem. Og med hensyn til magt, jamen så er det jo rigtigt, hvad du siger, at vi har jo enormt meget magt. Altså, vi kan jo i princippet få folk til at se dybt usympatiske ud, hvis det var det, vi valgte. Men man kan sige, Vild med Dans, og de fleste programmer af dem, vi sådan laver, der prøver man jo at fortælle den gode historie, sådan så at dem, der er med i fjernsynsprogrammet, de kommer bedst ud. Og at de synes, at de kan se sig selv i det indslag, vi laver. Ja. Det vil altså også sige, det er en af grundene til, at det program kan blive ved med at køre så længe. Det er jo, at folk elsker at være med. Så hvis vi begyndte at lave folk usympatiske, eller føre dem bag lyset eller et eller andet, så ville de jo heller ikke anbefale andre at være med. Ja. Og det er jo et lille land, folk kender også hinanden, så det vil vi jo ikke gøre. Altså, det skal være sjovt at være med, og man skal have en god oplevelse. Men jeg tænker også på det der med at være på et sted, hvor man skal lave noget, der er udfordrende. Det er jo ikke alle, der kommer i super god form, hverken fysisk eller danseform. Nogle kommer og skal starte forfra. Simpelthen, at de også ligesom føler sig trygge, selvom der render nogen rundt med et kamera. Og om du i virkeligheden måske er med til at, at gøre de her folk lidt mere trygge med at blive filmet i virkeligheden. Ja, det går vi meget op i. De er jo alle sammen, de er på forskellige niveauer, men det handler jo om den individuelle og deres historie i det.
Og det er jo ikke altid givet, at den, der er bedst, vinder. Altså det kan jo også være en, der har udviklet sig meget, der vinder. Eller kommer langt. Så der er 2 tidslinjer? 2 tidslinjer. Vores tidslinje 1 og tidslinje 2. Alt det, der sker her, det forklarer vi her. Og sådan. Og så ender tidslinjen her. Samtidig. Bliver det ikke sådan lidt indspist? Det er da meget godt. Ja. Altså, det kan noget. Ingen tvivl om det. Men den falder altså lidt fra hinanden omkring slutningen. Det tror jeg godt, vi kan stramme lidt op. Jeg synes faktisk, den er god. Jeg synes, vi har gjort et godt stykke arbejde. Jeg synes, den er god. Ja, jeg synes også, den er blevet fed nu. Jeg tror godt, du kan gøre det bedre. Du har den der version 2. Version 2? Ja. Hvis du har en anden version, vil jeg rigtig gerne se det. Jeg vil godt lige prøve at finde den frem. Okay. Jamen skide godt. Den her idé, den skriver sig selv. Jeg smutter til frokost. Eller... Hvad nu hvis... Okay, prøv lige at høre her. Hvad hvis man lavede et tv-program om, hvordan man laver tv? Prøv at tænke over det. Alle mennesker kan forholde sig til tv. Alle mennesker ser tv. Men hvad fanden ved de egentlig om det? De har sgu da brug for sådan nogen som os til at fortælle, hvordan man laver det. Ja! Se, det kan noget. Det er, hvad jeg kalder for et indslag. Meget federe afslutning på, og meget bedre til at fortælle det, som vi ligesom prøver at fortælle med det her indslag. Det er vi sgu klar meget godt, dreng. Den kører vi med. Okay. Ja, tak. Hvad var det? Det lyder ikke så godt. Det er programmet, der er crashet. Det crashede? Ja. Det er væk nu. Det er væk? Ja. Det er sgu ikke så godt, dreng. Vi har altså ret travlt nu. Vi skal have det her program på sporet snart. Ja, så må vi jo køre med version 1. Ja. Så. Når båndet ruller fredag aften på TV2, og danserne flyver over gulvet, er det produceren, der træffer den endelige beslutning. Louise Bertelsen, du er producerassistent, hed det tidligere, nu hedder det TV Line Producer på Vild med Dans, og producerens højre hånd, kan man sige. Hvad er producerens rolle, når I er live med Vild med Dans? Jamen, når vi er live, så er produceren den, der har det store overblik over, hvad der skal ske, og ligesom sætter tingene i gang. Siger start til, når der skal et indslag på, og siger start til vores værter, når de skal tale. Og ligesom har det ansvaret for det visuelle udtryk, kan man sige, når vi sender, ikke? Jo. Og hvad er så din rolle som TV Line Producer? Ja, min rolle er at sørge for, at alle på holdet, de ligesom ved, hvad der skal ske næste gang. Altså hele tiden være lidt frem foran. Jeg sidder med manuskriptet og kigger lidt frem og sørger for, at fotograferne laver de billeder, der skal vises. At ham så sætter indslag på og klar til det, og lyden ved, hvem skal tale næste gang. Sådan nogle ting, så holder jeg øje med tiden, at vi ikke bliver hverken for korte eller for lange i forhold til continuity på TV2 for eksempel. Nu snakker vi om det her, du og jeg, tidligere med producerassistent og TV-line producer osv. I har fået en ny titel. Producerassistent, er det misvisende i en eller anden forstand? Eller har jeg ret, når jeg siger det, producerens højre hånd? Jamen, altså, det kan man godt sige. Altså, vi er jo samarbejdspartnere, kan man sige. Det er ikke en assistentfunktion længere, det var det engang. Nu er vi mere en samarbejdspartner, ligesom alle mulige andre på redaktionen er. Og vi sørger ligesom for at samle ting fra redaktion og produktion, og få det ned i et manuskript, og få tingene ligesom til at køre ud fra det, ikke? Jo. Og hvad hvis der så skulle ske noget, der ikke var planlagt? Du står der med manus, og du har jo ligesom hele orkestret skal spille, både altså i, jeg skulle til at sige fysisk forstand, i bogstaveligste forstand står der et orkester spiller, men der er også en produktion, der skal spille. Hvad hvis noget går galt? Altså under en liveudsendelse, tænker du? Jamen, så er det jo redaktionschefen, der bestemmer, hvad der skal ske sådan rent indholdsmæssigt. Jeg kan komme med et eksempel, for eksempel hvis i Vild med Dans, hvis der er en dommer, for eksempel, der viser et skilt, der er forkert. Jeg får at vide undervejs, hvad dommerne de viser af point, så vi kan taste ind på vores grafikcomputer. Og så når Sara, hun kalder
deres navne, så viser de slikkepinde, som vi kalder dem. Og hvis det kommer til at vise et forkert, så skal vi jo ligesom forklare over for seerne, hvorfor står der noget andet på grafikken, end det, som de har vist her. Mm-hmm. Og der er det så redaktionschefen, der ligesom bestemmer og siger, efter vi har været på de her sms-koder, der bliver vi nødt til lige at gå tilbage til dommeren og høre, hvad er det egentlig, du mener. Og så er det så producerens opgave at ligesom få det til at ske og sige, at vi gør det ude i studiet bagefter. Så det er ligesom på den måde, at det er et samarbejde mellem redaktionschefen og produceren. Det er produceren, der bestemmer, hvor i studiet det skal foregå, og hvem der ligesom skal udføre det. Okay. Og hvordan er det, man sørger for, at det ikke sker, så at sige? Altså, hvad er det for et arbejde, der går ind i ugen op til, når det er noget, der kører ugenligt, for ligesom at lave den her kamerakoreografi? Jamen, altså, vi har et fuldstændig fast manuskript, som selvfølgelig bliver skrevet fra uge til uge, med en forskellig struktur, efter hvor mange der er med i programmet. Men alt er jo fuldstændig planlagt med, hvor værterne skal stå, hvem der siger noget, hvornår, hvem er dommerne, der bliver interviewet, for eksempel. Det eneste, vi ikke har planlagt, er selve dansene. Det er nogen, vi laver på forhånd, eller dem laver vi i løbet af dagen, ikke, til vores danseprøver. Det kan vi ikke planlægge. Ja. Men ellers er alt fuldstændig tilrettelagt på forhånd. Alt, hvad der skal ske. Og er det unikt for Vild med Dans, eller er det noget, der ligesom går igen i TV-line-producerens rolle? Nej, altså alt er faktisk altid planlagt, mere eller mindre. Men lige præcis på Vild med Dans, der er dansene. De er ikke planlagt på forhånd, men det er de for eksempel i musikprogrammer, der kan man sagtens lave kameragang på musikken, fordi det er det samme, der sker hver gang. Men med vores dansere, som ikke er professionelle, der kan de lande lidt forskellige steder i studiet, så derfor så kan vi ikke planlægge på forhånd, hvordan en kameragang skal se ud. Det er noget, vi ligesom må tage, når vi ser det undervejs. Ikke? Men så selvfølgelig til selve liveudsendelsen, der ved vi, hvad der skal ske. Og dit arbejde, kan man sige, foregår jo, din arbejdsplads er ude i afvikling, hedder det, og ude i afvikling i tæt samarbejde med producerne sidder redaktøren. Vi har været ude i afvikling af vores eget program og fået en lille snak med vores redaktør, Jens. Nå Jens, du er redaktør på AV Live. Hvad er dit ansvarsområde under afviklingen af dette program? Mit ansvarsområde, det er historien. Jeg har udarbejdet et manuskript sammen med redaktionen, og så sidder jeg og giver spørgsmål til verden. Vi har jo forberedt alle spørgsmålene på forhånd. Men hvis der nu lige er et eller andet, jeg tænker, det der vil vi gerne følge op på, som en gæst siger, der kunne være interessant, så kan jeg lige trykke hernede og sige, kan du lige følge op på det og det. Og så sidder jeg og holder øje med de punkt, vi er i, om vi holder os ind på tiden, og så giver jeg cues til verden om, hvornår han ligesom skal ligge op til det næste, og hvad det næste ligesom er. Holder ham lidt i hånden. Jens, vil du ikke fortælle os om dit arbejdsbord? Jo, det er mit arbejdsbord. Jeg er blevet smidt om på bagrækken, for der er ikke så meget plads herinde. Jeg har min intercom her, hvor jeg kan snakke med alle i produktionen. Jeg snakker mest med verden. Og så har jeg mit manuskript her. Det er det, jeg bruger allermest. Lige nu er vi i punkt 9. Det er det, jeg har åbent her. Det er sjovt nok et interview med redaktøren. Hvis vi lige tager punkt 6 her. Det her punkt, der kan vi se, at vi har 2 gæster, en VJ og en klipper. Og så har vi punktet starter med, at det er et nedlæg i kamera 4. Og så herude kan I se, at der er noget information til, hvad for nogle skud kameraerne skal lave. Og her der er noget grafisk information, men det lærer produceren om. Det er ikke mig, der står for det. Men herude, der har vi jo så alt det, jeg har forberedt, spørgsmålene. Som er dem, jeg sidder og sørger for, at verden kommer igennem. Holder ham lidt i hånden i forhold til de spørgsmål. Hvad vil du selv sige, din vigtigste rolle er? Min vigtigste rolle er historien. At vi får fortalt den historie, vi som er på dagsordenen, og vi gør det inden for den tidsramme, der ligesom er lagt. Vi har 30 minutter, så det må sige, at vores udsendelse må ikke være 35 minutter eller 25 minutter. Den skal være 30 minutter. Hvis der så er en gæst, der giver nogle lange svar, så kan det være, at jeg siger til verden, okay, så det er mig, der tager beslutningen om at sige til verden, vi dropper det her spørgsmål og går direkte videre til næste punkt. Omvendt, hvis der er en gæst, der giver nogle lidt korte svar, så kan det være, at jeg må finde på nogle flere spørgsmål til et andet punkt, eller så sige, okay, prøv lige at spørge lidt mere ind til det her, kan vi få lidt mere ud af ham herover, for at vi ligesom får fyldt hele sendefladen ud, så vi hverken bliver for korte eller for lange i vores program. Og nu, når vi snakker om tid, så ved jeg, at det her indslag, det er lige ved at være slut, så vi skal tilbage til studiet. Kamera 4, du er på om 3, 2, 1. Og netop samarbejdet mellem redaktionschef og vært bringer mig videre til vores næste gæst, hedder det Mette Valsted Vestergaard, tidligere tv-vært på blandt andet TV-avisen, Året der gik og Danmarks Indsamling. Tak fordi du vil være med. Jens, som er vores redaktionschef her på programmet, har lige snakket om samarbejdet mellem vært og redaktionschef. På hvilke punkter under en liveudsendelse er redaktionschefen vigtigst for dig som vært?
Under det kritiske interview, vil jeg sige. Fordi når man laver de der interview, hvor det går meget stærkt, og der måske ovenikøbet er det vi kalder en magtkampfaktor i det, der er det der øre, som ikke er involveret i samtalen, vigtigt for at simpelthen at få det der ekstra input. Det er også redaktøren, som på et eller andet tidspunkt jo vil enten anspore en til at gå videre, eller sige, nu kan vi ikke nå mere, eller nu skal vi ikke mere, eller nu skal du ikke spørge om det mere. Så det er en samarbejdsøvelse. Og hvor meget vil du sige, du bliver holdt i hånden af redaktionschefen nu, i forhold til første gang, du var vært? Godt spørgsmål. De former for interview, jeg laver nu, har jeg typisk ikke rigtig nogen redaktør. Jeg laver jo den slags arrangementer, som er sådan lidt mere konferencepræget, og der skal jeg nok lidt selv agere min egen redaktør tit. Så på den måde meget mere selvfølgelig. Jeg prøver egentlig at opdrage dem, som er opdragsgivere, til at give mig det der input hen ad vejen. Men altså, det er ikke engang altid sikkert, at man har en inde, så man overhovedet kan få det input. Jeg tror ikke, det handler så meget om man er rutineret eller urutineret. Jeg tror simpelthen, måske det snarere tværtimod, fordi jo mere rutineret man bliver, jo mere åbner man sig måske også over for, at der kan være lige præcis en samarbejdsøvelse i at lave så godt et produkt som overhovedet muligt. Så man skal ikke tænke på redaktørens input som sådan noget med, nu skal jeg hjælpes på vej. Man skal snarere tænke det som, at man egentlig forsøger at få et bedre produkt. Når vi nu snakker om det her på det her emne, er der så nogle eksempler, du har, eller noget, du kommer i tanke om, hvor du enten har reddet din redaktionschef og redaktør, eller redaktøren har reddet dig? Jeg kan i hvert fald komme i tanke om et interview, jeg lavede engang, det er temmelig mange år siden, som var med den daværende socialminister, Karen Jespersen, som lige pludselig gav sig til at påstå, at vi ikke havde ville vise hende en rapport, som var det, som interviewet handlede om. Og det passede simpelthen ikke. Jeg havde selv talt med hende om pågældende rapport ganske kort tid før udsendelse. Og der vil jeg sige, der var det fedt at have en rutineret redaktør i øret, der sagde, bliv ved, hold fast, bliv ved, spørg igen, gå på hende. Fordi i den situation kan man godt blive i tvivl om man simpelthen bliver for pågående. Altså seerne bryder sig ikke om, at man går alt for hårdt på autoritetspersoner. Og de bryder sig heller ikke om det her. Det var nok et af de interview, der blev klaget allermest over det år i Danmarks Radio. Men i den situation er det jo ret væsentligt, at man i hvert fald har været 2 om at foretage den vurdering, der hed, jo, hun skal holde fast på det her. Jeg tænker på, for folk, der ikke har prøvet at sidde med en øresnegl i øret eller været vært på et tv-program, hvor meget er det verden, der snakker, og hvor meget er det redaktøren ude bagved? Det er meget sjovt, fordi når jeg skal lære folk at tale ind i sådan en, så det første, jeg siger til dem, det er, du må ikke være venlig, og du må ikke være høflig. Det er simpelthen kommando. Man skal forestille sig, at man er en skidesur sergeant i hæren, der bjeffer af sine underordnede. Fordi det skal jo simpelthen være så korte og klare beskeder, at det kan ikke lytte noget, der er en masse sniksnakker, kunne du tænke dig, og vil du ikke nok, og alt sådan noget. Så de snakker ikke særlig meget, men det de siger, det er meget, meget præcist, og det er sådan nogle af de der info, som det skal bare være barberet helt ned til et absolut minimum, og så som regel følger man så det, medmindre de siger noget sludder selvfølgelig. Tusind tak, Mette Valsted Vestergaard. Og det er jo ikke kun redaktionschefen, der tager de vigtige beslutninger i samarbejde med verden. Det er også vigtigt med et godt samarbejde mellem redaktionschefen og produceren. Louise, prøv at forklare os, hvad er det for et samarbejde, der foregår under produktionen mellem producer og redaktionschef? Jamen, altså, hvis alt går, som vi har planlagt, så er der faktisk ikke rigtig så meget samarbejde. Så arbejder de med hver deres ting. Men hvis der for eksempel sker noget, som vi snakkede om før med dommernes point der, for eksempel, så skal de selvfølgelig snakke om, hvordan tingene skal foregå, og så skal redaktøren være med på at lige at vente på, at produceren er klar til at skyde de billeder, og lyd ligesom er med på, hvem går vi hen til nu her. Så er der selvfølgelig et samarbejde, men ellers så kører de egentlig hver deres ting faktisk. Så er det mere mig, der måske har jeg taler lidt med redaktøren om, jeg skal jo holde tiden til TV2, så hvis de snakker for meget, så siger jeg til redaktøren, nu må de godt lige være lidt kortere næste gang, end hos dommerne og sådan noget, så er det ham, der giver det videre til værterne for eksempel, ikke? Så er det også 2, der kommunikerer. Tak for det, Louise. Og med det vil jeg nu tage med på noget, jeg har glædet mig til. Vi skal nemlig på en guided rundtur. Vi har erhvervet os et linkkamera, og det er et trådløst kamera, der tillader, at vi kan flytte os. At jeg kan flytte mig fysisk ud af rammerne for det her studie. Jeg skal dog huske min kort, ellers så bliver det kortvejt. Og tage jer med på en rundtur rundt omkring studiet. Vi befinder os på nuværende tidspunkt på Nørrebro.
nærmere bestemt i Hal C på uddannelsen Next i København. Her på Hal C, eller i Hal C, vi er uddannelsesinstitution for og uddannelsessted for folk, der laver film og tv, men også for folk, der laver teater. Hele det her setup og grunden til, at vi er her i aften, handler jo om tv-producenterne. Men inde bag den sorte lukkede dør, jeg har på min venstre hånd her, der har vi altså teaterfolkene. De ligner til forveksling autonome. De er altid klædt i sort fra top til tå. Men de er nu meget søde, man skal ikke være bange for dem. På min højre hånd her, det er jo det, der hedder Movie Magic. Der har vi det studie, vi gik ud af på den anden side, og sådan kan man jo så meget. Men hvis du følger mig med herhen, så kommer vi ud i afviklingen, hvor vores producer Safia sidder. Hun er ikke bare producer, fordi det her det er en lille produktion, så hun er også ansvarlig for grafikken. Hej Safia. Hej Vitus. Safia, jeg holder lige på den her naturligvis. Du sidder herude og afvikler grafikken. Hvordan gør man det? Jamen det gør man her på min smukke billedmixer, som jeg har her. Der er en masse knapper, som I kan se. Jeg har siddet og afviklet hele aftens program på den her billedmixer. Og ved siden af mig, der sidder min producerassistent Jonas, som gør grafik klar til mig. Lige nu har han faktisk gjort mit navneskilt klar, så hvis jeg trykker på den her knap herover, så kan man se op på skærmen, der kommer mit navn. Og så ved han, okay, det næste han skal gøre klar til, det er en infoboks. Så den gør han klar til, og så trykker jeg bare på den samme knap her. Så kommer den op der, bum. Og det sidste, man jo normalt afvikler grafisk, det er jo credits eller rulletekster. Og dem har vi faktisk også klar lige her, hvis vi trykker på den grønne knap. Bum. Hov. Ja, der var de. Og det er jo... hvem er det, der er det her? Jamen, alle dem, der står her, det er dem, der har været med til at lave den her produktion. Så de får ligesom deres titelkort til sidst, lige meget hvad? Ja, det gør de nemlig. Vi kan se her, at Jonas, som også er min producerassistent, har lavet lydmix på vores indslag. Og så har vi nogen, der har lavet grafik, Christian og Daniel, og vores producent står på, Simon Kirketer. Der er jeg. Der er du, Vitus. Du har jo været vores vært, og så har vi også selvfølgelig vores gæster på. Og så er der her til sidst en særlig tak til dem, der har hjulpet lidt ekstra med her på vores produktion, NextDR og Minitech. Så det var det.